Og vi er tilbage her med en ny episode. Det kiksede lidt, fordi jeg har glemt, at jeg kun kan optage 10 minutter ad gangen. Jeg skal nok få set på det. Men altså, vi hygger os gevaldigt her. Jeg har fået købt AK-47 i mellemtiden. Stedet op til level 14, jeg er blevet. Og jeg er blevet helt op i fra krigsofficer 1. Nå Mads, jeg har AK-47. Kommer du med mig, Mads? Ja, op på toppen af flyet. Ja, og så et andet sted end bare op på toppen, Mads. Helt andet sted. Jeg gemmer mig altid heromme. Det gør jeg også. Så jeg stiller mig altid her, så kan jeg stå. Ej, Mads, jeg har fundet først infected nu. Kommer du med, Mads? Jeg har faktisk fundet et meget sejere sted, husker jeg. Okay. Jeg stoler på dig. For der bliver zombierne nødt til at løbe lige mod dig. Hvorfor føler jeg, at det her er en eller anden grund af en fejl? Her, hvis du stiller dig herinde, så bliver zombierne nødt til at løbe lige mod dig. Og du kan bare dræbe dem. Nej, så gemmer jeg mig her som lidt ekstra hjælp. Ja, nu kommer de, Mads. Nu kommer de. Ja, de får os ikke med vores nye AK-47. Og vores Magnum. Hej, Emil. Emil, kom ind igen der. Kom ind igen der. Ja, stil dig i midten. Hold shift ned. Hold shift ned. Godt, så kan de ikke se os zombierne. Så er vi usynlige. Vi er stealth mode. De får os altid med vores AK-47 og vores M16, som Emil han har. Det er fordi vi er seje. De kommer, Mads. De kommer. Ja, Nå, der er 5 sekunder til. Så er den klar. Det var for let. Ja, alt for lidt. Hallo, jeg døde ikke engang, og jeg var ikke engang med til det meste. Christian? Jeg døde heller ikke engang. Hvad? Christian? Hvad? Ja, må jeg gerne lige komme med et råd til til dem, der spiller på den her server? Ja. Okay, hvis I spiller alt andet i en effekt, så vil jeg råde jer til at have en Barrett 50 cent. Fordi den kan dræbe alle med et slag. Det er sådan en der. Den er ikke en effekt. Men jeg vil allerhelst sige, at I skal have en MSR. Ja, også det. Jeg bruger min download. Jeg har nemlig ikke råd, eller jeg kan ikke købe en Barrett 50 cent endnu. Og jeg skal være level 16. Men Mads, er der ikke noget andet, jeg kan købe nu, hvor jeg er blevet level 14, end bare sådan en kedelig AK-47? Stort set nej. Ej, hvor dårligt. Så ja. Nu er vi sure. Bare rolig, Christian. En AK-47 er altid god. Christian, du vil købe en... Den er ikke så god som en AA-12. Nej, den har jeg købt. Jeg har alle. Hey, drenge, vi er sammen. Ja, det er Team Deathmatch. Er vi sammen? Nej, mig og Mads er. Nej, det er ondt. Hvorfor skal I være sammen? Hvorfor ikke mig? Kan I det ikke lide mig længere? Kom så, Mads, vi nakker Christian. Du blev bare killet, ligesom du kom ud. Kom nu. Hvad må jeg altid skifte? Hej, Emil. Fuck dig. I sagde, I ville dræbe mig, så blev jeg jo ked af det selvfølgelig, ikke også? Men altså... Okay, vi skal nok lade være med at dræbe dig, Christian. Det tror jeg ikke på. Jeg vil. Lover Mads også det? At lade være skyde dig? Ja. Han kan ikke gøre for det, Mads. Han dræber alle sammen. Det er bare reflekser. Ja, han dræber alle dem, der er røde. Uanset om de er på hans hold eller ej. Jeg er en poetisk dræbermaskine. Nak alle røde. Nak alle røde. Sådan siger jeg altså ikke, Mads. Nej, men sådan siger jeg. Jeg har lige sagt det samme, bare jeg går ikke ud efter mine venner. Men jeg fortryder virkelig, at jeg aldrig skifter. Nu løber jeg rundt i den vane, jeg er dårligst til med den dårligste gun, jeg kender. Hvad for en? En AK-47. Au, Mads, det gjorde ondt. Det var det, jeg sagde. En poetisk dræbermaskine. Mads, vi er 5 på vores hold, I er 7. Vi vinder. Hej, Mads. Oh, fuck! Hey, gider lad mig være, mand!
du, du. Du, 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 du. Du, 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 du. Mads, jeg er altså også en politisk dræbermaskine. Jeg har fået 7 kills, stået 3 gange. Ja, det har jeg ikke på grund af, at jeg glemte at skifte. Så væk, jeg løber rundt med sniper. Alle folk løber rundt med maskingevær, bortset fra mig. Hej Emil! Hej Emil, det er mig, rolig! Det var ikke dig, jeg skulle nok. Det var ham der, den dumme jente. Bare rolig, Emil! Fuck, jeg har ikke mange liv. Krille. Det var ikke mig. Det var ikke dig, Emil. Det var en anden, Er der nogen, der ved, at jeg stadig er her? Mig? Ja, lidt selvfølgelig. Ham, der dræber mig, ved jeg er der. Ja, og det er mig. Det er mig. Lykke med sejren. Ja. 10 kills stod 3 gange. Perfekt. Og nu skal jeg skynde mig ned og skifte til en Barrel 50 cents, inden jeg glemmer det. Så ser vi bare, der kommer infected. Damn. Nej. Det får 2. Der er det altså godt med en, hvad hedder det nu, AK-47. Ja, jeg holder mig til Barrel 50 cent. Jamen, det er fordi, så kan du løbe rundt ned i kloakkerne. Nå, jeg tror også, jeg holder mig til en sniper. Nå, jeg skal lige se, hvor lang tid jeg har optaget. Ja, der er stadig 4 minutter endnu. Klik på bandikonet for at genoprette bandicam. Jeg ser. Mads, jeg kom til at lukke bandicam ned. Betyder det, at den her optagelse er røget vasken? Nej! Det tror jeg faktisk, den gør. Det gør. Godt. Hvad? Hvorfor? Fordi jeg vil gerne være med i dine videoer. Nå ja. Jeg tror også, den var lidt... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Den var lidt anderledes. Den var lidt mærkelig-agtigt. Christian, Hvad? vi er i gang. Abby? Seriøst? Mig og Mads, vi er på samme hold. Det er du også, Christian, tror jeg. Er jeg blå? Er jeg blå? Ja, Christian, jeg er her. Hej. Jeg har set jer. Jeg har set jer. Hvad er der? Jeg er blå. Ja. Nej, du er rød. Jeg dræbte dig, Mads. Undskyld, men altså, sådan er reglerne i... Paintball. Hey. Det er altså ikke paintball, det her, det er krig. Så krig. Mads, det var kun... Ja, jeg dræbte dig igen. Skægt. Skægt fænomen. Du er... Er jeg så færdig, eller hvad? Prøver du på at tro mig, hva'? Hej, Mads! Okay. Det var måske lidt... Ja, jeg dræbte dig! Men jeg dræbte også dig. Men jeg dræbte dig med et skud. Du dræbte mig med 2. Hej igen, Mads. Ja, jeg kan også meget godt lide dig. Jeg dræbte dig igen. Læber, jeg er syg, mand. Jeg har allerede 5 kills, stået 3 gange. Au! Det gjorde ondt, faktisk. Jeg har 1 kills og død 2 gange. Så håber jeg, det her gør endnu mere ondt, Christian. Mads, nu kommer jeg smadret dig. Nå, det er capture the flag, egentlig. Nå. Tror du, det var TDM? Wow! Jeg havde ikke flere skud, ligesom Madsen skulle komme. Mads, jeg er en politisk dræbermaskine. jeg hader dig. Nej, du er ej! Jeg har lige dræbt Emil. Dræber dig. Hele tiden, Mads. Du kan bare ikke holde ud og være mod mig. Okay, jeg har 1 skud tilbage. Det her må jeg ikke ramme forkert. Ej, Mads! Jeg dræbte dig. Men du dræbte også mig. 9 kills, stod 7 gange. Hvor mange kills har du, Mads? Jeg dræbte dig igen. Jeg kan godt lide dig, Mads. Ja, jeg elsker også dig, Mads.